Reglerne er egentlig meget simple. 3 minutter, 2 spillere og 1 bold. Hvor hver mand så har bolden 20 sekunder ad gangen. Med freestyle, det er i al enkelhed egentlig bare om at lave de vildeste tricks. Verdens 60 bedste boldjonglører samlet til VM i freestyle-fodbold i naturskønne omgivelser i Cape Town. En af dem er den danske freestyler Brian Mengel. Det er jo fantastisk, så det skal nok blive sjovt at komme ind og vise det lige. Første dagen forløber trods en uheldig lodtrækning. Alle blev enige om, at den her blev kaldt for Death Group, altså dødsgruppen. Helt perfekt for danskeren, som vinder 4 ud af lige så mange kampe. Dermed er en enkelt sejr på anden dagen af kvalifikationsrunden nok til at gå videre. Første opgør er mod den fransk-algeriske spiller Was. Han er ikke lige min favorit, lad os sige det sådan. Jeg kan ikke så godt lide hans attitude og sådan går sådan meget sur rundt og ikke snakke med andre. Han vil egentlig kun snakke med dem, han kender, som er fra Frankrig og sådan noget, så egentlig så vil jeg bare have ham ud. Men dommerne sender i stedet danskeren ud i kulden. Jeg havde egentlig styr på det hele. Jeg lavede ikke en fejl, og jeg forstår egentlig ikke dommerne. Algerieren kan med en sejr i sin sidste kamp sætte Brisse under voldsom pres. Det lykkes dog ikke, og mens han brokker sig over afgørelsen, sætter den sønderjyske boldjonglør tingene på plads. Brian Mengel kvalificerer sig som nummer 2 fra sin pulje og er dermed blandt verdens 16 bedste freestylere. Lodtrækningen til finalerunden parer danskeren med den sydafrikanske deltager. Så jeg vidste jo godt, at publikum ville gå helt amok, bare når han trådte ind på scenen, så det er selvfølgelig lidt irriterende for mig, at jeg skal møde ham i første runde, fordi jeg havde jo næsten tabt på forhånd. Og selvom danskeren vandt over hjemmebanefavoritten i den indledende kvalifikation, så kommer danskeren bogstaveligt talt i modvind. De sidste 20 sekunder, jeg havde, hvor der var kæmpe storm derinde, og jamen, det ødelagde egentlig mit spil, og det tror jeg egentlig også var det, der gjorde det. En placering som nummer 9 i verden er dog absolut godkendt for den danske boldmagiker. Generelt over hele turneringen, så var det jo det vildeste nogensinde, når du får lavet et eller andet fedt, og publikum var jo noget af det vildeste, jeg har oplevet.